nu i dag, eller? Nej, vi har kun kassen med. Ja. I morgen faktisk skal springe mig i stedet for det. Ja, men jeg var nemlig oppe at tjekke, vil jeg sige. Ja, men det var mere... Ja, lige præcis, det fandt vi også ud af. Fordi vi ville jo så gerne se hende. Ja, altså jeg hader at filme. Kender du det? Konkurrence skal vinde det her. Slap nu. Så ikke den hopper op. Hvad laver du? Kom nu, Lena. Ryger hun af?